Jeg står pt. I Københavns Lufthavn og skal lige om lidt ind og finde ud af, hvor langt vi kan rejse for 2.000 kroner. Til den her video, der går turen altså til Wien. Vi skal selvfølgelig holde os inden for budgettet. De her 2.000 kroner skal dække over fly, transport, alt transport, overnatningssted. Og for at gøre det lidt mere fair, så har jeg altså puttet 100 kroner på per dag, vi er her. Det vil sige, at vi er her 4 dage, så vi har 400 kroner oveni. Men lad os lige se, hvor det hele egentlig startede. Jo, hvad så? Det er lige nu onsdag aften. Klokken er lige nu 16:52, og alt er altså bestilt til vores ferie. Jeg har fået bestilt overnatning til 834 kroner, og i forhold til flybilletter, der har vi givet 757 kroner. Så jeg har altså lige nu brugt 1.591 kroner af vores 2.000 kroner, hvilket giver 809 kroner at bruge i vores budget for de 4 dage, vi er der. Jeg vil lige huske at sige, inden dagen der flamer min matematik, hey, jeg havde med dag. Grunden til, at det altså gik fra 409 til 809, det er fordi, at vi har 100 kroner per dag, vi er der. Og vi er stadig 4 dage, hvilket vil sige, at vi har 400 kroner oven i de 409, vi havde tilbage i resterende budget. Så derfor har vi 809 kroner at bruge på ferien. Det var alt, jeg havde at sige. Vi ses i Østrig igen. Nu er vi altså tilbage i Wien endnu en gang. Vi skal kigge på, hvordan fanden vi kommer ind til byen herfra. Jeg har set noget med, at det skulle være nemmest at tage toget derind, og eftersom vi er på et budget, og vi helst ikke vil bruge for mange penge, så tænker jeg, at vi skal finde ud af, hvilket tog vi skal med. Hatten sidder sgu lidt sjovt, og vi er sgu lidt presset. Jeg kom til at købe en forkert billet. Jeg har brugt 3 euro. Det var sådan noget 20 kroner, så jeg skal lige få opdateret budgettet. Jeg skal lige finde ud af, om det overhovedet er det rigtige sted, jeg er. Sådan noget. Så lidt efter lidt større forvirring, så har vi endelig fået styr på det. Vi har fået togbilletterne med. De koster 22 oveni, så det er i alt blevet 5 euro og 20 cent. Så der er lidt lille kvarter til, at toget kommer. Jeg ved jeg ikke, hvor i Wien jeg ender, men jeg sagde bare, at jeg skulle ind til midten af Wien. Det opdaterede budget kommer ind lige her. Jeg skal også lige finde ud af, hvad det er, så jeg tror, det er fedt, at I lige ved det for mig. Vi har taget toget ind til det, der hedder Wien Mitte. Det er åbenbart 40 minutter væk fra, hvor jeg bor. Jeg skal alligevel først tjekke ind om 2 timer og finde et sted, hvor jeg lige kan tage en times break eller sådan noget. Jeg kan godt mærke, at jeg lige skal vende mig til det her med at gå og snakke derudad alene. Jeg er jo fandme første solotur nogensinde. Totalt meget ude af comfort zone, men vi gør det, fordi at vi skal sgu prøve nogle nye ting her i livet, mand. Vi ankommer til første stop engang. Der er lige en, der spurgte mig, hvad jeg laver her på grund af kameraet, så nu måtte jeg forklare. Og jeg kan så hilse at sige, at de står og kigger lige nu, men vi klarer den. Jeg har lige regnet sammen. Jeg har brugt 40 kroner på transporten, og så 22 kroner på det, jeg får her. Jeg skal nok lige vise jer det. Den her lille espresso shot, og så tænkte jeg, at jeg skulle smage den her 20 kroner, det er sgu fint nok, så får jeg også lidt vand med. Jeg tænker, at vi lige laver en update nede i hjørnet på, hvor mange penge der er tilbage, hvor mange penge der er brugt på hvad. Jeg skal lige prøve at smage den her for første omgang. Det smager faktisk sygt godt. Det er basically bare sådan en lille sukkerbold, bro. Prøv at holde den her. Den smager hjernet godt. Gået og slæbt på den her i 1000 år, fordi jeg ikke vil have, at... Jeg håber ikke, at det er noget. Bro, der er no way. Jeg er gået 10 minutter for langt. Jeg glæder mig absurd meget til at vise jer, hvor jeg skal bo. Vi er ankommet til der, hvor vi skal bo. Space Apartments. Lige finde ud af, hvordan fanden vi kommer ind. Lad os prøve at se, om vi kan komme ind her. Vent, jeg skulle lige tælle lortet. Hvad fuck? Jeg kan sgu ikke komme ind, dreng. Hvad fanden foregår der? Hvad fanden? Skriver jeg det rigtigt, eller hvad? Der kom en lokal dame, som arbejder over på den anden side af vejen og spurgte, om jeg havde brug for hjælp. Og så sagde jeg, ja, bitte. Fordi det har jeg fandme. Det skulle ikke lige studenterhund, der presser lige pt. Nu er vi lige hoppet i Spar for at se, om jeg kan købe nogle små snacks, som jeg kan have op på værelset. Så køber vi sgu en pakke Oreos. Så har vi det og snack på. Okay, guys, jeg er endelig kommet ind. Der var nogen, der åbnede inde. Så jeg tror... det er her, vi skal bo. Skal vi lige lave en lille roomtour her, eller hvad? Det er simpelthen herinde. Det er altså sådan en lille kapsul. Jeg er lidt nøj på over det, for at være helt ærlig med jer. Men hvis I ser det herovre fra, så kan I se. Men der er et problem med koden, så jeg tror ikke, jeg kan komme ind igen, hvis jeg først går ud. Fordi man ikke kan åbne døren. Jeg skal faktisk også lige opdatere på. Jeg købte også de her. Så det blev i alt 5 euro og prisopdatering her igen. Fordi så tænker jeg, at jeg tager sådan en der hver morgen som morgenmad, kombineret med en proteinshake. Jeg tror lige, jeg vil prøve at finde ud af, hvordan jeg lige flytter ind. Jeg er faktisk currently kommet ind, og alt er godt. Problemet er, at døren derud til den dør, jeg skal bruge, der virker koden ikke, så den er faktisk låst. Så den eneste grund til at komme ind var fordi, at der er nogen her fra Belgien, som skal hjem i dag, og de har sagt, at der bor ingen på det her hotel, altså der bor ingen mennesker. De kunne ikke komme ind, hvis ikke at der var rengøring. Jeg står lidt i en situation, hvor at hvis jeg får lagt mine ting herind,
så kan det være, at jeg ikke kan komme ind igen. Okay guys, jeg tænker, jeg skylder jer en kæmpe opdatering her. Jeg er simpelthen ude af døren igen. Jeg har stadig ikke noget sted at bo. Så hvis jeg lige skal give en hurtig breakdown af, hvad fanden er der foregår, og hvorfor det er blevet mørkt, inden jeg overhovedet har fået et sted at finde og sove. Jeg har stadig min kuffert med mig. Jeg skulle ind i det sted, og der skal man ligesom bruge en kode til at komme ind. Problemet er så, at jeg kan ikke komme ind. Jeg skriver koden rigtig mange gange, og jeg kommer ikke ind. Så lige pludselig så går døren op, og så står der sådan 2 fra Belgien derinde, som har boet der en dag, og de skal ligesom til at tage afsted, men de siger så til mig, at de ikke har kunne komme ind og få deres ting. Og så tænker jeg, at det er jo lidt noget lort. De sagde, at den eneste grund til, at de kunne komme ind, var på grund af rengøringen. Og så tænker jeg, shit. Så hvis det er den eneste årsag til, at de kan komme ind, hvordan kan jeg så nogensinde regne med, at jeg kan komme ind og få ligesom mine ting? Det er ikke godt, hvis jeg ikke lige pludselig ikke kan komme ind og sove om aftenen. Så ringer jeg til Booking og siger, jeg kan sgu ikke komme ind på det sted, jeg skal bo, og det ene og det andet. Ringer op til stedet, jeg har booket, og prøver at få fat på dem. De får ikke fat på dem. De siger så, de vil sende dem en mail, og hvis de ikke så er inden for 45 minutter, så får jeg fuld refund, plus de hjælper mig med at finde et andet sted at bo. Nu er der gået cirka en time. Jeg har snakket med dem, og jeg har så selv skulle betale for et nyt sted at bo, men at de penge kommer ind 2 til 7 dage efterfølgende. Nu går jeg lige et kvarter op til det nye sted, som jeg har betalt godt og vel 400 kroner ekstra for, hvor jeg skulle have boet, men det dækker Booking.com. Altså en kæmpe upgrade, fordi jeg har altså fået mit eget hotelværelse nu. Dog ligger det en del langt væk fra nogle forskellige ting, men det er egentlig meget fint, fordi nu kan jeg få lov til at sove i ro og fred, så jeg er rigtig grateful. Okay folks, vi er ankommet til... nu kan jeg ikke engang huske, hvad det hed. Hvor pinligt. Et eller andet pizzeria. Meget unpopular opinion, men pizza uden ost. I'm sorry Italian guys, men det er simpelthen great at få pizza uden ost. Jeg har ikke bestilt noget at drikke, for vi holder det stadig budgetvenligt, men de var så søde at komme med ham her. Den her koster 14,5 euro, så det er lige knap 100 kroner. Glæder mig seriøst til at spise den her. Jeg har ikke spist noget hele dagen næsten. Nå, lad os smage. Ja. Yep, det er rigtig great det her. Den er sindssyg. Den er oprigtigt sindssyg, og det fede ved det er, at der er sådan et åbent køkken, så man kan se i stenovnen. Jeg håber lige, at jeg kan få lov til at filme det om lidt. Jeg sidder stadig og spiser min pizza. Min plan var ikke at bruge Min plan var ikke at bruge flere penge herinde, men der kom simpelthen en homie op til mig, og en god mand, og siger, jeg så dit kamera, selvfølgelig på engelsk. Du bliver nødt til at prøve den der panna cotta. Det koster 6,5 for en satan, for the video is so good. Jeg prøvede den der panna cotta der, og som jeg kan se, så er det sådan noget shaky noget. Altså, det ser sgu meget sjovt ud. Han sidder legit derovre og kigger. Nu prøver vi. Fuck, det smager dårligt, drenge. Det er sådan gel-agtigt. Han gav jo lige tommel op til mig. Kan jeg ikke finde ud af, hvad det er? Om det er sådan noget... det er i hvert fald sådan noget creme. Lad mig sige det sådan her, drenge. I skal ikke spise den her, hvis I skal på date for første gang. Fordi prøv at se, hvordan den ryster. Hvis du sidder lidt shaky, bro. Nu tænker jeg, at vi spiser den op. Den smager okay. Så lige vende mig til den der gel-smag. 50 kroner? Nej, det er det dog ikke værd. Eller hvad? Er det faktisk 35 kroner eller sådan? Sjovt, lige når man putter det i munden. Don't do that. Så smager det lidt sjovt, men det smager sådan basically bare af sådan vaniljecreme-agtigt, når man spiser mere af det. Men det smager sgu fint nok. Havde jeg siddet til jobsamtaler, og de havde serveret den her, så jeg spist den. 100%. Men jeg vil nok ikke vælge den her. Thank you so much. Sorry. Where do you post it? YouTube? Yes, I do. What's your name? My name is Nicholas. So, the top one. Where are you from? Copenhagen, Denmark. Nice. Thank you for recommending this one. Have a good time in Austria. Thank you so much. Bye. Hvor de er søde. Så det er jo GG, han får nok set, at jeg siger, at den ikke lige er min smag. Tak for at vise mig den. Det er fandme god stil. Jeg er ved at være færdig med den, så jeg tænker, at jeg skal lige forbi supermarkedet, købe noget at drikke til i aften. Så tror jeg egentlig bare, at aftenen slutter her. Tag hjem på hotellet, lave en lille opdatering, når jeg er på hotellet i aften. Kommer tilbage til hotelværelset. Det er simpelthen super dejligt, at jeg bare kan bruge hele aften her. Men jeg tænker selvfølgelig, skal vi lige give en update. Hold da op, der var noget pizza galt i halsen. Min aftensmad kostede 146 kroner, og jeg fik købt den her Fanta på vejen hjem, som kostede 12 kroner. Den giver mig et resterende beløb på 554 kroner til de næste par dage. Men igen, så skriver vi lige en lille opdatering hernede. Nu vil jeg snakke i telefon med min dejlige kæreste, så jeg tænker, næste gang vi ses, det er om 1 sekund, når det er dejligt lyst udenfor, vi er klar til en ny dag. God morgen til folket derude. Det er simpelthen dag 2 på kalenderen her. Vi er simpelthen kommet op. Klokken er lidt i 9. Jeg var her til morgen nede og købte den her, og den kostede 1,30 euro. Efter det første bosted i går, så købte jeg jo dem her. Det vil sige, at jeg i dag skal have 2 af dem her til morgenmad, plus den her sådan proteinkaffe halløj.
Jeg vil lige spise det her og sidde og lægge den the final plan for, hvor vi skal hen, hvad vi skal og alt det her. Jeg ved ikke om... Jeg tror lige, vi lufter ud her. Nej, det lugter sgu også sådan udenfor. Det lugter af, at du ikke har trykket på den fucking subscribe-knap, så gør det nu, så jeg kan blive ved med at lave de her videoer til jer. Det er fucking glat, dude. Kommer til et stop, som jeg gerne vil tilbage til senere. Det er ham der. Kommer jeg tilbage til det der, for jeg vil gerne se det der, når det er mørkt, skulle det være sindssygt flot. Jeg er nu ankommet til det østrigske parlament. Det der faktisk er med den her bygning, det er, at den er bygget i noget, der hedder nyklassisk. Hvad fanden er det hedder? Oh my god. Oh my god, bro. Nyklassistisk stil. Helt tilbage i 1883. Den græske gudinde, der hedder sådan noget Pallas Athena eller sådan noget. Altså, det er kæmpe nice. Jeg tror faktisk lige, at jeg putter lige et billede ind af hvordan fanden det er, jeg har lavet kameraopsætningen her. Den her letbane, der kører, den er også bare fucking vibes, føler jeg. En ting, man dog skal være fucking opmærksom på her, ikke? Det er, at sådan... cykelstien kører ind over fortovet, så nogle gange er det sådan, du ved, hvad fanden gør du? Du ved, man skal virkelig holde øje, hvor man går hen. Jeg er i gang med at filme en anden video også, der hedder sådan streetwear shopping i Vienna. Vi har faktisk lavet vores første køb, så det er rigtig great. Så hvis du ikke har set den video endnu, så kan det godt være, at den ikke er kommet ud endnu faktisk. Men så kommer den forhåbentlig om en uge. Endnu en gang kommer forbi noget sindssygt pænt der. Der er en eller anden hjernedød kæmpe kirke her, hvor der er noget flot. Jeg prøver lige at filme op på den en gang. Jeg ved ikke, om jeg filmer som en bot, eller om det hele går, eller hvad fanden der foregår. Er du galt? Benson er på udebane herude omkring. Men der er fuldt troppet op med politi ude foran. Så jeg ved ikke, det må være et eller andet kendt sted, det her. Jeg ved ikke, om vi kan se dem om bag i. Hov, hvad fanden kommer der der? Og Dirk. Hvad fanden, det var sådan... Er det munke, eller hvad? Er jeg helt væk? Er det munke, det der? Eller er jeg fucking idiot? Altså... Dem, der gik i hvide klæder, er de paver eller munke eller sådan noget? Altså, der er politi overalt, så jeg tænker, at det er ikke nogen, man skal fuck med i hvert fald. Jeg har lige hoppet ind i en form for sådan en lille supermarked-agtig. Jeg ved ikke, om I kan se det her, men en hvid monster koster 71. Så min plan er faktisk lidt, at jeg prøver måske lige at snuppe den her, og så går vi over og køber noget at spise et sted. Der skulle da også mad her. Okay, der var bare et pand på. Det blev 14 kroner. Så vi fik en sindssyg spontan idé, men jeg føler faktisk en rigtig god idé. Vi købte den her sådan helt normal sandwich, for den kostede 2,24 euro. Jeg gik lige ind igen. Så går vi hjem til hotellet, får lige en lille rest. Som sagt, så har vi købt den her hvide monster. Den koster 2 euro. Den her sådan lidt sjove sandwich, den koster 2,24. Det giver altså 4,24 euro i alt. 31 kroner for den her frokost. Det er så perfekt, for det er det eneste penge, jeg har brugt i dag. Ej, jeg skal måske lige vaske fingre. 2 sekunder. Hold nu kæft, tænk hvis jeg havde glemt det. Så havde jeg fået vinfnat i måsen. Eller i munden. Okay, begge ender. Okay. Lad os smage på det en gang her. Jeg er faktisk så sulten, jeg tror ikke, I forstår det. Den ser lidt kedelig ud, må jeg være ærlig at sige. Jeg er 5 ud af 10 ikke? Jeg har gået 17.300 skridt i dag. Jo boy, han har ikke fået en lur, men noget der minder om, jeg har faktisk bare ligget og chillet, og så don't mind the Oreo. Der flækker nogle Oreos, jeg blev sgu lidt lækker sulten. Solen er gået ned, hvilket er perfekt, fordi jeg gerne vil lov at se den der kirke med de der uendelighedstegn på. Lad os komme ud af døren og se Wien om aftenen. Første klasse, som ikke giver mig skolen, boy, kan ikke stoppe for nogen. Der er super meget sirene deroppe. Der holder bare politibiler sådan spærre for alt. Fucking blokeret overalt. Altså, jeg ved ikke, om man må gå over her. Nu prøver jeg. Jeg ved ikke, hvad det er, der foregår, men jeg tror, vi klarer den. Og så kommer vi altså hen til det her. Wow, hvor er det egentlig flot. Prøv at dyrke det der. Det er virkelig flot. Prøv at kigge. Det er sindssygt, det ser godt ud. Holy shit, det ligner bare en fucking kartoffel, mand. Okay, nu kan jeg så se lidt bedre. Deroppe, der er der altså uendelighedstegner. Damn, det ser sgu da sindssygt ud. Jeg svær, det er ordentligt flot. Nu vil jeg altså drage hurtigt videre over til Rådhuspladsen, fordi det der er det der ice skating. Shit, mand. Der er legit. Altså det her, det er where the magic happens, så er du sindssyg. Prøv lige at se det her, jo. Ej, hvor er det voldsomt. Det kan jeg mærke, der taber jeg sgu sultenringen. Men det er bedre at tabe sulten, end at okay. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det her, men der er legit flere 100 mennesker i kø, så hvis jeg skal stille mig i kø, nej, det er jo hjernet det der, så kommer det legit uden pis til at tage over 2 timer. Prøv lige at dyrke der, bro. Jeg tror ikke engang, jeg har set så mange mennesker samlet på en gang. Så kommer jeg her alene med mit fucking kamera og tror, jeg skal stå på skøjter, som om jeg var den eneste, der havde haft den tanke. Det er jeg så helt til at sige, det er jeg overhovedet ikke. Så er der en lille café herinde, hvor folk sidder lige og
klapper kebab efter de her flække deres tær. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men det er sådan, det kører ned i bunden her, og så går der sådan en ting op der, og så fortsætter den hele vejen rundt, og så kommer den ligesom op og kører på den anden side af caféen heromme. Det er svært, det fedeste jeg nogensinde har set, når det kommer til sådan noget skøjte og sådan noget. Men det bliver sgu nok ikke i dag, drenge. Og det er ikke første gang, vi har hørt det. Traditionstro holder ved. Om lørdagen får man at vide, det bliver ikke i aften, drenge. Så nu må vi smutte videre til sådan det næste lysshow-ting. Det bliver lidt close-up og lidt stille, men jeg ved ikke, om I kan høre det, men der er sådan en kæmpe lyd indover. Det er sgu meget flot. Det var i hvert fald gratis, så det var sgu meget fedt at se. Jeg tror, jeg er glad for, at jeg ikke skulle betale penge for det, for at være helt ærlig. Jeg kan godt mærke, at mine stænger, de skulle ved at være lidt udkørt. Vi skal lige rundt om hjørnet her, og så er vi faktisk ved at være der. Hvis der er fucking lang kø, så griner jeg lidt. Ja, det er der sgu. Fuck det gør vi, mand. Det skider jeg på. Jeg stiller mig i kø, så må vi se, hvordan der vil ledes der. Klokken er 18:20 nu. Nu må vi se, hvornår vi kommer ind. Der er 20 meters kø eller sådan noget, og jeg er værste mand. Okay, folkens, jeg er her nu. Jeg ved ikke, om I kan høre så meget, men jeg holder den lidt low-key. Jeg har fået hjørnebordet, hvilket er perfekt. Thank you so much. Jeg tror seriøst bare, at jeg bare skal have den der normale. Altså, jeg ved sgu da ikke, hvad det hedder, mand. Og så tror jeg bare, at jeg tager vand til. Det er ordentligt hyggeligt her. Igen kunne det være fedt at dele det med nogen, men hey, vi tager oplevelsen. Det hedder Fik et eller andet. Når han kommer ind ad døren. Prøv lige at se den her. Er du gal en kal, mand? Fucking sparke røv. Altså, det ligner fandme bare en fiskefilet. Det ser jo sindssygt ud. Så det her sted, det skulle være kendt for at lave sådan de største wienerschnitzler. Jeg ved ikke, hvad den koster. Ja. Den er vanvittig. Den er sindssyg. Jeg ved ikke, om I kan høre, at det bliver helt stille, men det smager vanvittigt. Fuck mig varm. I forhold til tiden, det er 50 minutter siden, jeg stillede mig i kø, og nu har jeg fået min mad, så det er jo perfekt. Det her sted kan jeg virkelig godt anbefale. Jeg synes som sagt op at træne i morgen tidlig, så at jeg lige får sådan en her ordentlig hakkedreng, inden jeg skal sove, er perfekt. Det må være det bedste, jeg har fået på hele ferien her. Det er så også sygt betalt, men ærligt, jeg havde faktisk ikke forventet, at det smagte så godt. Jeg kommer selvfølgelig lige til at opdatere prisen nede i hjørnet. Jeg er næsten færdig. Jeg har seriøst siddet og strugglet de sidste 3 minutter, fordi det er altså en ordentlig motherfucker, den her. Så siger vi tusind tak for nu. Citronen på pladen. Jeg er færdig med at spise det andet. Det var super lækkert. I kan se, oh my god, bro. Der stod en fucking dukke. I kan se, køen er her. Den er faktisk blevet lidt kortere, men det koster 22 euro. Nu vil jeg fandme hoppe hjem og sove, fordi your boy er blevet full as... Your boy er blevet full as fucking årsagen. 24.000 skridt, 25.000 skridt. Det er simpelthen der, vi slutter. Så nu vil jeg altså hoppe direkte i seng, og så ses vi i morgen tidligt. Ja, så blev det sgu en ny dag. Klokken er faktisk ret meget. Jeg tror, klokken er sådan noget 11:45, og der er godt rodet her på værelset. Men det er fordi, at jeg her til morgen var oppe og filme en anden video, som også kommer ud på kanalen. Der er bare et problem, og det er, at det er søndag her lige nu. Alt er lukket. Altså alt er ægte lukket. Så nogle af de planer, jeg havde forberedt i går, de kan måske ikke blive til noget. Dog har jeg en plan om, at jeg gerne vil tage hen til noget, der hedder Prater, som er sådan lidt ligesom Tivoli. Ej, det er jo hjernedødt det her. Det er jo fuldstændig hjernedødt. Der er intet der i gang her. Nu kommer sgu ind på langrand her. Der er ægte ingen... Vi går lige en runde her. Jeg er sådan lidt halvskuffet, må jeg være ærlig at sige. Hvis det her havde været åben, så havde jeg aldrig nogensinde i mit liv gået derind alligevel. Gyser lort, det fucker jeg overhovedet ikke med. Ja, det er... Prøv at høre, altså sådan, jeg fatter ikke, sådan, fordi der er noget af det, der er åbent. Men på den anden side, det er gratis at komme ind. Så det er jo det gode ved det. At vi ikke betalt en dadel for at komme ind her. Det havde jeg godt nok også været ked af det over, nu når vi er på et stramt budget. Jeg kan godt mærke, at jeg glæder mig til, at de her videoer bliver lidt højere budgetsagtige. Så vi kan komme sådan tage en Uber ud et eller andet fedt sted, et eller andet fedt landskab eller whatever, og lave et eller andet fuldstændig hjernedødt. Lad os blive sådan her video op, så at vi kan komme rundt og opleve nogle flere federe ting. Nu står der lige en mand og holder styr på biksen der. Og der er jo ikke et menneske, jeg ved ikke, om I kan sådan se, jeg ved ikke, om han gemmer sig. Prøv at dyrke det her. Det er jo fuld spøgelsesby, mand. Men jeg tror generelt, så er søndag...
Jeg fandt også ud af, at søndag, det er sådan, nu skal jeg ikke fucking snakke lort, men basically, at skal tingene være lukket, fordi det er sådan en national hviledag, basically. Og det giver god nok mening. Det er bare rigtig ærgerligt. Så det ender sgu nok med, at jeg også får en kæmpe hviledag, når det kommer til det her content her. Jeg ankommer til et af de eneste, supermarkeder, som er åbne i dag. Planen med det her, det er, at jeg lige kan købe noget, som jeg også skal have derhjemme senere, fordi jeg skal rigtig, rigtig tidligt op i morgen, og jeg overvejer lidt nogle berliner og sådan noget shit. Det bliver bare til det her, som jeg tænker, jeg smutter hjem, eller når jeg senere kommer hjem, så laver jeg sådan en taste-test på det. Det ser low-key godt ud. Men vi opdaterer lige prisen nede i hjørnet på, hvor meget vi har tilbage og så videre. Okay, det blev 5,90. Okay guys, det her sted, det var faktisk det, som jeg gik væk fra. Chipotle Chicken Tacos. Den tror jeg tager. Den tager jeg. Der er ikke så meget der. Det er den, vi tager. Den snupper vi. 12 euro. Snups. Så har vi 223 kroner tilbage. Jeg håber virkelig, jeg regner rigtigt. Men 223, så tror jeg lige akkurat, vi har nok til at tage Uber hjem i morgen. Så det er gaven seriøst. Vi har fået vores mad. Det ser sygt godt ud. Der er ikke så meget der. Det er altså nogle... ved du hvad, de er faktisk helt fyldt op. Lad os prøve. Ej, den drypper, mand. Den er sindssygt. Det smager virkelig godt. Det er low-key det bedste, jeg har. Hold da op, det føles jo. Det er low-key det bedste, jeg har fået hernede. Udover den der snitzelgård, den var også sindssygt. Ej, hvor smager det godt. Jeg smed lige, trøjen, fordi jeg var fandme bange for at spilde på den. Det er åbenbart meget normalt at sådan have hund med. Så måske det kan være, jeg rykker lige den her. Der er nogen, der skulle bruge bordet ved siden af. Har du der mango på det her? Jeg plejer ikke at kunne lide mango, men det smager faktisk meget godt. Eller hvad? Nu røg den der lime. Ej, shit. Det var godt, det var dem, jeg købte. Jeg føler faktisk, det er perfekt. I'm really happy. Klokken er 15, men jeg kan stadig mærke, at jeg er kanon træt. Så jeg tror i bund og grund bare, at jeg efter det her går hjem endnu en gang. Jeg er virkelig glad for, at vi ikke har brugt penge på noget transport overhovedet. Fordi det er low-key det, der gør, at vi kan tage Uberen hjem i morgen. Jeg kan hilse at sige, at vi har 223 tilbage på kontoen. Og I kid you not, den koster 225 kroner. Så det vil sige, at vi springer budgettet. Men okay, den er lige opdateret priser med 3 kroner. Så den koster 228. Men det vil sige, at hvis vi gør det, så er vi minus 5. Og ved du hvad? Jeg er fløjtende ligeglad, om jeg bruger 5 kroner for meget. Det er fuldstændig ligegyldigt. Vi tager den Uber i morgen tidlig. Det er nemlig rigtigt. I'm so sorry. Boys, jeg kom forbi en Mac'en på vejen hjem, hvor jeg købte 2 af de her cheeseburgers. Double cheeseburgers. Men. De koster altså kun 48 kroner. Var det ikke det? Oh my god, bro. 48 kroner. Så vi ender med at være i sådan noget minus en 50'er-ish. Så vi fik altså lige 2 cheeseburgers. Jeg håber, det går. Klokken er 6:15, og jeg er så træt. Jeg føler, der er en hest, der har sparket mig i brystkassen. Fuldstændig ramt af en lastbil. Men som lovet, smag de her nu. Nougat-kraften, det her. Der er 3 af dem. Jeg smager 1 af dem. Er det dumt at spise den her i seng? Det er det. Jeg er pisselig glad for at skæmme i morgen. Det er jeg. Fuck, hvor den kedelig. Okay. Det er i midten af sindssygt. Det er i midten af faktisk hjernen jo. Nougat-kraften smager sindssygt faktisk. Jeg fik snakket lidt lort. Jeg tror også, det er fordi, jeg er meget det der. Jeg vil godt hjem af nu, agtigt. Jeg tror, jeg vil hoppe i stille og roligt i seng. Jeg bliver hentet i morgen kl. 04:35. Lad os sige tak for nu. Og så ses vi ude i lufthavnen. Tusind tak, fordi du har set med til vejs ende. Vi har fundet ud af, hvor langt vi kan rejse for 2.000 kroner. Jeg tænker, at det fulde budget kommer til at stå nede i hjørnet. Jeg kan ikke huske hvilket. Hvis I godt kan lide de her videoer, så husk at trykke på knappen dernede. Jeg ved i hvert fald, at hvis vi får 200, så tager vi ud og laver en, hvor langt kan rejse for 3.000 kroner. Husk også at trykke på den store knap, den store røde. Nu er vi draget mod Danmark. Vi ses.